Du slikker om med mund, gør. Det må gerne være sådan lidt lækkert også, sådan nogle gange. Det hedder brugbitte, ven. Nej, fordi det er Nubo. Det er fordi, det er sådan, man spiser som en pige med dem der. Du bliver hakket. Enten var du en ven, eller også du Come on over.
Se kalvefilet. Den, der er kalk i linsen. Det er noget. Det ligner noget. Lad os sige sådan. Det her er jo fra. Ja. Jeg tror det er video, mand. De er næsten i røv, faktisk. Det ligner faktisk i røv. That's all.